Rigtig mange aarhusianere kender Amtssygehuset, og mange af os har også et personligt forhold til stedet. Siden starten af 1930'erne er der blevet drevet hospital i bygningerne bag mig. Men om få år vil der være en helt ny bydel, når man går igennem porten her. Siden 1882 havde Aarhus Amtssygehus ligget ude på hjørnet af Krogsgade og Ingerslevs Boulevard. På det tidspunkt der var der plads til 40 patienter, men det er selvfølgelig ikke nok, fordi Aarhus vokser kolossalt. Så i 1930'erne så beslutter man sig altså for at opføre et nyt amtssygehus. Og det bliver så det her, som vi har heromme bag ved os, tegnet af arkitekten Axel Høgh Hansen. Det er super moderne med en adskilt funktionærbolig til den ene side og patienthospitalet til den anden side. Der bliver anvendt 4 millioner mursten til byggeriet, og det har en budgetoverskridelse på under 1%. Inden vi begynder omdannelsen af Amtssygehusområdet, så vil vi gerne indsamle aarhusianernes historier om Amtssygehuset, og hvad der er deres egen fortælling om stedet. Og når vi står hernede i kælderen, så er det fordi, at da jeg gik på fritidshjem en gang i slutningen af 80'erne, der var jeg heroppe i katakomberne under Amtssygehuset og indspillede en gyserfilm. Jeg er bange for, at plottet ikke bliver så skarpt, og at det ikke bliver det helt store gys for forældre og hvem det ellers bliver udsat for det færdige resultat. Men for os unger, der er det i hvert fald ret angstprovokerende at gå rundt hernede i de mørke gange. Nu håber vi, at rigtig mange aarhusianere vil hjælpe Aarhus Kommune og Stadsarkivet med at komme med deres egne personlige beretninger fra Amtssygehuset. Og det kan jo både være fysiske minder i form af fotografier eller dokumenter, man har fra Amtssygehuset og dets omgivelser. Men det kan også være mundtlige fortællinger, man gerne vil have. Alle former for minder samler vi ind, og det foregår den 19. august her på Amtssygehuset, og så igen den 26. og 27. august på Stadsarkivet på Dok 1.